været soldat i mange år, men aldrig, jeg gentager, aldrig har jeg truffet en soldat, der var så tapper, modig og uforfærdet. Løjtnant Erik Christoffersen til referen! Jeg tildeler dem herved den danske hærs højeste tapperhedsmedalje. Du stak mig i brystet. Du gjorde det med vilje. Din lille modbydelige sadist. Au, au. Jeg hader dig. Løjtnant Christoffersen, det er den største kujon, den danske hær nogensinde har set. Som straf fratager jeg dem straks tapperhedsmedaljen. Og deres rang. Sådan behandler den danske hær, kujoner! Intentiv!